Hvad så? Vi er on the sø. Nej. Hej. Ja, vi er på den her, paddleboard, og vi skal bare være på den. Ja. Kom nu! Den blev fucking våd. Så er vi sgu i gang. Jeg kan ikke finde ud af det. Hej. Det kan være. Julian, tag GoPro. Tag GoPro. Jeg tager det. Ja, for det. Nej, lad os se det. Hold da kæft. Så langt væk der. Vi er faktisk ikke engang så langt væk. Ja. First camp. Lige så den her lidt ud. Ej, det turde jeg ikke. Den der. Det kan man ikke. I skal ned og skubbe med mig. Jeg går lige over til Miki. Derovre. I kan prøve at se, hvor jeg har den stående. Ja. Hvis I var ude på den her, så ville jeg være hårdt. Ej, der er så hop. Undskyld for, at det er så skråmel. Det kan vi nok godt lige lave en editen af den.